Vi sender live fra BBK med nyheder om hærværk i folkeskolen. Vi har sendt en reporter ned til Sølvgade skole for at stille nogle spørgsmål til skoleledelsen. Hvilke typer hærværk sker der ofte på skolen? Jamen, ofte så er det sådan noget hærværk, der er sådan lidt, hvor man ikke lige tænker sig om. Der er nogen, der tror, de kan hoppe på en stol, og så presser den sammen. Jeg ved ikke, om I kan huske, sidste år havde vi nogen, der sådan lidt bevidst havde sparket hele vejen rundt i gymnastiksalen. Og det har jeg ikke. Jeg kan opleve nogen sådan være så, man sige, bevidst. Hvad tror du, der skal til for at sætte en stopper for hærværk? Jeg synes jo, at hver gang vi har morgensamling for eksempel, så i tale sætter vi det og siger, kan I huske det der med eatboxene også? Ja. Af lågene. Lige pludselig så gik alle lågene i stykker, så var man nødt til at købe helt nye kasser, hvor man kunne ikke købe lågene alene. Så tog vi det op der, så bliver det også bedre. Jeg synes, det hjælper, når vi tager det fælles og siger, at vi skal passe på vores skole, og vi skal dit, og vi skal dut, og vi skal dat. Jeg tror faktisk også, at vi fik sagt, at det kan gøre, at man ikke kan komme på tur, eller man ikke kan komme på lejrskole, eller man ikke kan, fordi skolen skal bruge penge på noget andet. Ikke? Ja. Vi sendte Asbjørn ud for at kigge på skaderne på Sølvgade skole. Man behøver ikke at gå så langt ned, for allerede i indgang er der skader fra hærværk. Og hvis du så går med mig herover, så kan man allerede... Ja, kan du se, der er nogen, der har ridset ting ind i. Og der er også nogen, der har pillet det her ting af. Ja, der er også en masse tegninger. Og igen, der er nogen, der har pillet af. Der er også her. Der er nogle tegninger her. På væggen. Hvis jeg ikke så godt, så er der bare en masse rød jord og slus. Og der har vi væggen tømme. Der bliver kastet ned. Så der er også en masse tegninger her på væggen. Og væggen også her. Så er der også mere rod ned herfra. Vi har spurgt Nina fra hovedkontoret på Sølvgade skole om, hvordan hærværk påvirker eleverne og lærerne. Altså det påvirker dem jo på den måde, at ting, der går i stykker, det er jo altid ærgerligt. Plus, at det er grimt at se på. Det har ikke den samme funktion mere. Og så kan man sige, så skal vi jo også bruge penge for vores budget, som vi kunne have brugt til noget sjovt, til ture eller til bøger eller sådan noget. Det skal vi jo så også bruge på at reparere hærværken. Ja. Og hvad kan man så gøre for at sætte stop for hærværk? Man kan sætte overvågningskameraer op, eller et hærværkometer, som måler hver uge uden hærværk og lægger 1000 kroner til siden til ture og nye bøger til hele skolen. Tilbage til dig, Kajsa. Tak, Bjørn. Og hvis I vil se mere, så gå ind på BBK News og have en fortsat god dag.